fortiden nu. Stop tiden lige der. Kan I alle sammen se fejlen? Ja, I kan. Jens har nemlig sat minus foran B i anden. Dette er en fejl, da minuset bliver til plus, når et negativt tal kommes i anden. Derfor skal der stå plus B i anden. Nej, Jens. Helt ærligt. Det kan godt være, at du tog lære fra første fejl, men du skal også til at lære fra den anden fejl, du også lavede i det andet opgave, og så også nu. Du har sat A i anden plus B i anden. Fejlen er bare, at du mangler det dobbelte produkt. Ja, det er godt, Jens. Du har endelig taget ved lære af din fejl. Du har sat plus foran B i anden, og du har fået det dobbelte produkt med. Du har bare en lille bitte fejl, nemlig fortegnet for det dobbelte produkt. Du kan se, at der er et minustegn mellem A og B, derfor skal det dobbelte produkt være negativt. Ja, det er godt, Jens. Du har endelig fået det rigtige resultat. Og jeg håber, at alle, der har set med, har forstået, at de fejl, som Jens har lavet, skal man aldrig lave. Færdig. Slut.